Hej og velkommen tilbage til min dommerkammer. Jeg har stoppet med at undskylde igen. Jeg ved, at det har gået rigtig mange gange nu. Jeg tror, at jeg vil begynde at stoppe med at svare og sige velkommen osv. Men fuck det. Jeg har i hvert fald, som sagt, sige undskyld for, at jeg ikke lige har fået min dommerkammer ud i rigtig lang tid nu. Der er næsten et måned og sådan noget. Det er helt grotesk. Det ved jeg godt. Men jeg er simpelthen ikke lige følt helt for at gå ind og spille lidt inden. Jeg føler, at der var nogle måske lidt andre spil, jeg gerne vil opleve. Hvis man siger, at jeg vil spille lidt mere. Så som jeg har gjort, det også betyder at komme lidt mere World of Tanks ud, for eksempel, som jeg har lagt mærke til i de sidste par uger. Og så er jeg selvfølgelig også op med at sige, at jeg håber, at I alle sammen også er kommet rigtig godt ind i det nye år, og ikke er kommet til skade eller noget som helst. Også når mærke til seer, når jeg har set med i min kære, der ikke set der, at jeg er kommet et spil fremad, og det var fordi, at den sidste episode, jeg ville optage, var min lyd som ikke med, hvis man siger på den måde. Ikke siger på den måde, lyden var ikke med, og det var en anden ting, jeg var simpelthen fucked op, så da jeg optog, så begyndte det at lagge helt vildt og så jeg ved ikke, hvad der skete der, men det gjorde i hvert fald bare, at I fik ikke lov til at se kampen mod Atletico Bilbao. Den er alligevel rigtig kedelig, kan vi se, at 0-0 endte den uafgjort. Og så havde vi en kamp i Bundesligaen imod Mainz, vandt vi 4-1, så havde vi en kamp imod Freiburg, den vandt vi ikke, undskyld, den fik en uafgjort i, og så havde vi en kamp imod Mainz, som vi desværre tabte, hvilket betyder, at vi røg ud i kvartfinalen imod Mainz. Men efterfølgende en uge senere, lidt over en uge senere, vinder vi 4-1 over dem. Så selvfølgelig super skuffende at ryge ud i den tyske pokal. Men det går vi desværre. Men i dags episode må vi håbe på dig, at vi kan gøre lidt bedre. Vi har en kamp imod Stuttgart og en kamp mod, nu må jeg tænke mig, hvad det er, FCA Augsburg, som var det. FC Augsburg må jeg gå ud fra der. Og så har vi selvfølgelig en kæmpe kamp imod Schalke 04, som er selvfølgelig på hjemmebane på Signal i Iduna Park. Der er også folk, der skriver, at Christian Eriksen spiller med nummer 23, og det er selvfølgelig min fejl, der er, at han har fået nummer 21. Jeg synes bare, han har spillet med nummer 21. Det går, at det var en tidligere klub eller på landshold. Det må jeg undskylde selvfølgelig for sindssygt meget. Det var ikke meningen. Så tak for, at jeg rettede mig ud. Jeg sad deroppe med nummer rettet. Men jeg også se, så kører jeg en ny taktik igen. Jeg prøver lige at finde stadig min taktik i spillet. Jeg vil kalde det her for en 4-2-3-1 i mine øjne. Med 4 forspillere, 2 defensiv, 3 offensiv og så selvfølgelig en enkelt angriber, Hop, som selvfølgelig er Jotic. Og så vil jeg prøve at spille lidt mere med Obama også. Håb på at måske udvikle sig lidt bedre i løbet af anden halvdel af sæsonen, vi er gang med nu. Og så selvfølgelig også håbe på, at der er Lacazette, som man hedder, også kommer til at spille rigtig godt for os, og så selvfølgelig også Immobile. Han rammer os med lidt ambivalent forhold til ham, synes jeg. Han er ikke rigtig, han er ikke, hvad skal man sige, konsistent i det, han gør. Han er ikke konstant i hans scoringer, muligheder osv. Han har med at brænde lidt hårdt osv. Ikke rigtig lavet et gode løb nu, jeg gerne vil have det. Så måske en spiller, vi ikke kommer til at se smart med i den kamera her. Hvem ved, men nok snak. Lad os komme frem til kampen imod Stuttgart, som jeg vælger at spille, og så simulerer vi nok kampen imod Augsburg, og så kommer frem til kampen mod Schalke. Så altså, jeg kommer ind i kampen mod Stuttgart, og lad os se, om vi ikke kan vinde den kamp her. Det skal vi gøre, for der kommer Bayern rigtig tæt på os, og det må helst ikke ske. Jeg har selvfølgelig holdt klar, at nogle af dem er en del trætte, kan vi se. Jeg tænker, at vi laver lidt udskiftning her. Lad os se. Juric får lov til at spille nu, så hende kommer ud. Sokratic kommer ind, og Subotic går ud. Nogen på bænken, der skal få en chance. Ikke rigtigt. Måske Sven Vandner kommer op i stedet for nu i så hende i den kamp her. Ginter tror vi sidder på bænken også. Venstre bak. Ja, det er altså holdt fint og god, synes jeg. Juric får lov til at starte den, eller starte på bænken. Og så sætter vi Lacazette hen fra starten af. Det hold, vi spiller med. Lad os komme i gang. Så er vi her. Klar til kamp imod VfB Stuttgart. Jeg tror, det er en fun football club, noget at sige. Jeg skal ikke kunne få, hvad det hedder. Men i hvert fald har spillet her. Vi ligger i toppen med Bayern på anden pladsen med 4 point efter os. Og så Wolfsburg på tredje pladsen med 39. Lad os komme i gang med kampen. It's a goal for Hannover. It's been scored by Jimmy Brion. The hard work was done for him, and
Lidt klubspil der, og så en bold igennem til Lacazette. Kan han sætte den ind? Det kan han godt sikkert spille det der, Lacazette. Kæmpe fejl ind på midtbanen der, hvad de lige vælger at gøre derinde. Stuttgart-spillerne løber ind i hinanden og falder hen over hinanden, og kæmpe fejlspiller er en god afvægning der, for Christian Eriksen finder ham, og så Lacazette score på den der dagen ind hele tiden. Det er sikkert, den er det er Lacazette, når det bedste der fart, og så en sikker afslutning ind i nettet. 9 mål i Bundesligaen indtil videre. Mark Reus finder Christian Eriksen. Christian Eriksen kommer fri af det. Christian Eriksen er stadig kører. Christian Eriksen tager skud. Det er et skud, og det er virkelig godt lavet, det der af Stuttgarts målmand. Hold da fast. Og helt vildt er Christian Eriksen kommer til den chance der. Prøv lige at nyde den fra en afslutning der. Det er også godt lavet, det der. Selvfølgelig også Christian Eriksen er lidt skuffet over, den ikke gik helt ind, men også et sindssygt stærkt skud, der må jeg ærligt indrømme. Jeg har simpelthen ikke kunne den her bold ud. Nye ting, jeg prøver at implementere til mit spil. Smelser finder Hummels. Det er anderledes måde at køre indlæg på nu, som jeg også kan se. Lacazette kommer ind i banen, der skyder. Den er farlig, den er. Gündogan, undskyld, ikke Gündogan. Aubameyang, sådan skal det siges. Jeg ved ikke, hvorfor jeg bytter rundt på Gündogan, så Aubameyangs navn. God takling der. God aflevering igen. Stærk spil lige nu. Christian Eriksen tæt på at komme igennem der. Så det er igen. Stuttgart prøver virkelig at komme på i slutningen af første halvleg. 5 minutter tekstid. Kommer han ind der, der simpelthen... Øj, jeg tror simpelthen, den her bold, den gik igen. Hold nu fast, mand. At de brænder på den der chance, det er jo fuldstændig grotesk. Og Sokratis er... Ja, Sokratis er ingen steder i den der... For at prøve at blokke ham overhovedet. Skræmmende. Lille fikser der... For pisse af, og så går den der ud til et indkast. God aflevering fra Pisek til Juric. Juric formår ikke at tage den videre. Men der bliver første halvleg flået af. 1-0 indtil videre. Intens første halvleg. Stuttgart kommer stille og roligt tilbage i spillet. Det skal vi prøve at undgå, at de gør i anden halvleg i hvert fald. Og formår at udbygge os 1-0. Føringen med yderligere mål. Christian Eriksen med en rigtig flot aflevering. Og der er simpelthen den frispark derfor, at Mark Reus holder lidt tilbage i personen Maxim Daniel Divat. Ja, der var de. Kom ind. Hvis jeg husker korrekt, så må det være... Nej, der er det ikke engang. Det er ikke den unge spiller, der er i Schalke. Det er Divati. Divati er noget i den stil i hvert fald. Der er noget med noget J i hans navn, men er tæt på. Nej, hvad sker der der? Fuldstændig kollaps. Hvordan? Nej. Hvad sker der der? Hvad? Hvordan formår det der lige at ske? Over fra midtbanen af. Formår han at prikke den der bold derind. Hvad sker der i den situation der? Kom ind. Der. Så rammer den en spiller, og så kan vejenføre, som ikke når at gøre noget. Nej, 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 nej. Hvis Stuttgart skal til at få 2 point. Jeg husker, vi 1 point med for den kamp her. For ramt. Bolden lige der, så Weinfeller ser rigtig dum ud i den situation der. Hold nu fast, mand. Hvad sker der her? Bolden kommer ind. Rammer Sokratis, som simpelthen hætter bolden i et mål. Selvmål. Vil jeg tælle den der sammen, når jeg ser, at Christian Eriksen kan på løb nu. Kommer der ind her. Tager bolden. Skal være offensiv takter på nu. Ultra offensiv. Det kan gå ind og blive en rigtig, rigtig, rigtig trist kamp der. Hvis de får endnu et mål nu måske. Øj. Der falder han over hen over sin egen spiller. Så er det nu. Alle mand fremad. Så er det nu. Lacazette, du kan gøre dig. Ting. Vi formår simpelthen at tabe de 3 point i de døende minutter. På et sindssygt uheldigt frispark, hvor I scorer fra midtbanen af. Lidt normalt et fantastisk frispark, må jeg sige. Ufatteligt. Ufattelig, vi ser hvordan han har. Han får også tilegnet sig mål. Jeg vil sige, at det går nok være selvmål af Sokratis eller Hummels. Men ja, jeg er ikke så meget godt ved det der. Vi tager på de 3 rigtige point. Vil jeg selvfølgelig også godt skuffe det, men lad os komme ud.
Så vi er klar til kampen mod Augsburg. Vi simulerer. Gud for holdet er klar. Det går nok kun op 2 dage til at hvile i, men det må være nok. Lad os se. Pisek for god grøb for 3 minutter. Så scorer de simpelthen. Jortis scorer super. Stærkt. Kom så. Endnu et mål, kom så. Så er han til en gang, og kommer ind. I stedet for at gå nu igen og score. Super, super, så. Mark Røger scorer 3-1. Kom så. Jortis er brændt på en straf. Kan vi se efter 26 minutter. Det er ikke særlig godt. Og der vil kampen flot af. 3-1. Til 3 vigtige penge for kampen her. Selvfølgelig simuleret. Men nu kommer vi frem til en helt stor kamp i den episode her. Og det er selvfølgelig kampen imod Schalke 04. Det indbyrdes opgør. Hvis jeg husker korrekt. Hvis jeg ikke er helt forkert på den her fald. Lad os se her. Jeg tænker, at vi lige prøver at gøre det her. Mark Reus ind i midten. Christian Eriksen ud på venstre side. Vi ved, at han kan spille derude. Selvom som dansker vil jeg selvfølgelig helst gerne se Christian Eriksen i midten. Eller i en fri rolle i hvert fald, hvor han får til at være overalt på banen. Mere eller mindre op i en offensiv ende. Det der, hvor Christian Eriksen er bedst. Det er sådan lidt. Sådan er det bare. Men det er ændringer, vi gør. Og så lad os komme ind i kampen mod Schalke 04 på hjemmebane på Signal Iduna Park. Kom så, Dortmund. Signal Iduna Park er just op af fansene, klar til at se os køre over Schalke 04 forhåbentligvis og udbygge vores forspring. Vi har lavet ned til Bayern. De kommer selv og roligt igen. Dog har de tabt en kamp mere end os, og haft nu har gjort mere end os, så 5 points forskel har vi. Lad os få udbygget det forspring med 3 point yderligere. Og så vil jeg godt sige der, at vi kommer tættere på den tyske ligatitel, som det bedste hold i Bundesliga. Mark Reus, fokus på ham, starter en ny position i dag. Skal selvfølgelig også vise sit værd for klubben igen. Har selvfølgelig gjort det i Champions League med at sende os videre til 8-delsfinalerne. Men lad os komme i gang. Goretzka på bolden. Schalke fører den frem endnu. Kirchhoff. Og så er det endnu en spiller. Spiller bolden ned til Prince. Kevin Prince Boateng. Dårlig takling det der. Ej, den er giftig den der. Og så får de en skudchance der. Og så kommer skuddet. Den går lige forbi. Ufattigt lag ved dem straffespark på hænder. Jeg mener, at Sokratis går ind i en fuldstændig hjernedød takling der. Og Kirchhoff, der skal se den der bold derinde. Målmanden er væk fra målet af. Og den skal han jo bare sætte ind langs jorden, vil jeg mene. Men det formår han ikke at gøre, så heldigvis for det. Selvom Schalke sidder med pres lige nu, Julian Draxler på bolden. Hvad kan han gøre? Ingenting leder det til. Får vi lukket ham ned? Det gør vi ikke. Nej, han kommer til en afleveringsmulighed ud til Goretzka. Det er en rigtig grum tegn der. Det er Mats Hummels, der formår at give strafspark til Schalke. En sindssyg dum tegn. Det er Mats Hummels. Hvordan får han sig til at gøre det der selv? Det er jo fuld. Stændig gul kort til ham også. Det er en god sagtens være et rødt kort, den der til Mats Hummels der. Sindssyg takling af Mats Hummels skulle ind i der og lægge ham ned. Den er sgu af skærmen af, hvis det var noget der. Lad os se, om Vejen Fælder kan redde den, eller om Schalke brænder The Hunter, som de kalder ham for nede i Bundesligaen. Okay, Hunter Lars selvfølgelig. Så klar til at skyde. Hvad kan Vejen Fælder gøre? Kan vi redde den? Det gør vi ikke, nej. Hunter Lars ser den sikkert igennem midten. Og Vejen Fælder kan ikke gøre noget der. 1-0 til Schalke efter 26 minutter spillet. Wow. Det er ikke godt der. Vejen Fælder selvfølgelig uforståelig overfor, hvorfor det var her. Det skete der. Selvfølgelig banner soler lidt der. Se det igen her. Strafsparket. Det er sikkert skudt det der af Huntelaar. Tager den lige med toppen af støvlen, og så sætter han ender sikkert ind i nettet. Stærkt. De er selvfølgelig glade på bænken. Gündogan formår at gøre noget der, er at dømme frispark til os der. Kirchhoff tror jeg giver mig et lille skulderskub der. Næste kamp er imod Hamburg Sportsverein på udebane på Imtech Arena. Interessant kamp, der også kommer op der. En stor kamp, vil jeg også mene, med Rafael van der Vaart på holdet og så videre. Lad os se,
Gønne, du gerne prøver der med et skud ud fra distancen af. Jeg ser Jovetic kan få sat Martip. Så det er nu Jovetic, du kan gøre til dagens mand. Flex shot, cut in. Skyder, der skal der straffespark der, dommer. Dommer, der er der straffespark der. Jovetic ben bliver fjernet under ham i den flex shot. Og så til at skyde, så bliver hans ben der fjernet fuldstændig under ham. Nej, det må ikke ske det her nu. I al vreden, så er det lige ved at komme til en kæmpe chance der. God bold op til Christian Eriksen. Finder Jovetic dommer igen. Den dommer her, han er godt nok ikke særlig god. Lad os se, Mark Reus her. Mark Reus igen. Bliver røget rundt der, synes jeg. Den dommer her er ikke så glad for. Og så er selvfølgelig to bold på banen, der lige skal skubbes ud der. Okay. Dårligt indkast der. Se Mark Reus. Kan ikke rigtig gøre noget der. Så er det Schalke på sidste angreb i første halvleg formentlig. Hvis vi ikke kan stoppe dem her. Subotic skulle i hvert fald lagt ned. Og der er første halvleg fedt af. En intens første halvleg. Lidt kontroversiel slutning på den med to kendelser. Jeg synes, det skulle have et frispark og startspark på, men det må dommeren ikke. Mener et år startspark, sammen med frisparket også. Lidt kontroversiel dommer, kendelse i hvert fald. Og så jeg skal i gang med den her leg. Vi er et presspil lige nu fra os. Lad os se, kan Smelter komme ind, det kan godt. Så skal vi aflevere bolden igennem til Jovetic. Kommer over til Mark Reus. Mark Reus skal gøre det. Det gør han simpelthen ikke. Han skyder direkte på målmanden. Den der skulle han have kørt forbi målmanden og ikke direkte på. Kæmpe chance til Mark Reus der. Gået, hvordan han ikke får sat den der bold derind. Gønne nu, han kommer vælter rundt der. Og der skal jeg der noget dommer. Jeg vil gerne have et frispark der, eller noget i den stil der, fordi det der er grotesk på alle punkter. Hvis der ikke bliver noget der, så er den dommer her eddermame været kontroversiel, det er helt sikkert. Han bliver jo der får han jo et skulderskub af, eller højeste grad, så han bliver lagt ned. Det får vi så Jørgens bak på, men det er nu ikke det, jeg ville have haft, men fair nok. Løbskanten af feltet, lad os prøve at vippe bolden ud her til. Hold da fast, mand. Var det Robert Van Persie, der kom på banen der? Subotic i lidt usikre takter der. Jovetic bliver lagt ned igen ind i feltet. Ingenting, siger dommeren. Dommeren i den kamp her er godt nok kontroversiel, må jeg sige. Rigtig mange kendelser i den kamp. Jeg mener, der skulle have givet en straffespark til os nu. Hold fast. Se, nu tror jeg, det gør de bare ikke, det der. Det er så træls, når de begynder at gøre det der. Wow. Seriøst. Giv mig den fucking bold. Det var da helt vildt, det der. Det er simpelthen noget af det nye AI, som simpelthen begynder at gøre på det, at de begynder at gøre det pis der. Det er simpelthen forfærdeligt at se på. Det gør du bare ikke, det der. Tak. Så kører vi. Alle mand fremad, så er det nu. Så er det nu, drenge. Kom så, Jovetic. Du kan gøre det til dagens mand. Du kan tage det ene point med herfra, vi skal bruge. Christian Eriksen. God redning af Rafael Farman igen. Hold nu fast. Alle mand fremad. Lad os se. Roman Weidenfeller er på vej op på banen nu. På løber op til hovedstødet. Så er det nu. Eller aldrig. Roman Weidenfeller kommer løbende ind i billedet. Kommer der. Så er det nu. Hvor der er, at vi skal have vippet den her bold herind til nettet. Lad os se, nu så hende kan. Kommer ind der. Kommer ind. Der er ikke rigtig nogen klar til den der. Ikke nogen dræs på. Så er Roman Weidenfeller er tilbage i gang med hans løb. Og ja, tror jeg, kampen bliver flot af, hvis det ikke er helt forkert. Det er ikke godt, det der. Det er ikke... Nej. Hvad sker der? Nej. Hadi, hallo? Hvad? Jamen, det er jo... grotesk, det der.
Og der er selvfølgelig også kort der for Piszczek for at gå ind i en takling der. Ah, kun en... en lille håndstrækning der, for at gøre det der, men hold nu fast, man, i kamp, der er det uddelt sig til. Kontroversielle dommerkendelser og frispark til Schalke i døende minutter, og Lukas Piszczek skadet, og... Nej. Dommeren er jo fuldstændig tabt mælet i den kamp her. Minon har han dømt en fuldstændig forfærdelig kamp. Så er det nu, tror jeg. Der ved kampen flot af. Vi taber 1-0 til Schalke 04. Fuldstændig fatalt dommerspil i mine øjne, det her. Den dommer, der han er nok dårlig. Nu lyder det næsten ligesom Jose Mourinho for at Chelsea af, men den kamp her, synes jeg, har min ret til at kritisere dommeren. Og hans valg, han lavede i den kamp her, fordi det var godt nok nogle kontroversielle, nogle masser kendelser, jeg mener, skulle have straffespark på osv. Jorti spil lagt ned et par gange. Røg spil lagt ned. Ikke rigtig noget. Og så selvfølgelig nogle af mine udmærket forsøg fra Mark Røg også. Og så et par afbrænder for Schalke også osv. Men ærgerligt. Og spil spiller på holdet var Mark Røg med en 6,9 rating, hvilket du har ingenting. Dårlig kamp. Hvad siger de omkring? Ingen nyt omkring skaden på Piszczek. Lad os simulere lidt videre, og så er vi ender episoden. Så i næste episode kunne vi også se der, at vi se. Ise Kagawa vil gerne have flere penge. Du vil gerne have flere penge, simpelthen. Jeg er simpelthen noget, vi kan arbejde med dig, Kagawa. Ja, hende Kagawa. Hvor gemmer du dig? Vi har lige sådan, altså det er nummer at finde ham. Ja, og Kagawa. Over mere, så er han sådan, bare have det samme. Så det er vi sagtens giver ham. Han vil bare have en længere kontrakt. Men næste episode er det Hamburg vi møder, og så har vi anden, hvad skal man kalde det for, anden halvleg eller anden kamp mod Atletico Bilbao, der går, at vi kan sikre os pladsen videre i Champions League, eller om vi går ud. Det er en spændende kamp. Så helt andet befaler os med til næste episode, når den udkommer. Hvis I synes, den video er rammer 10 likes, så kommer næste episode ud i dag. I hvert fald skal vi forsøge på at gøre det, og så kan vi se, at tabellen her også sat. Bayern kom rigtig tæt på os i den kamp der. Kun 2 point væk fra os nu. Det ser ikke så godt ud. Det er godt lige at vi begynder at stille og roligt at tabe mailet på førstepladsen i Bundesligaen. Lad os håbe på det, at vi kan bibeholde presset der i hvert fald. Men jeg må igen, vi ses snart igen.